på vej hjem nu. Nu filmer jeg! Det er roligt. Okay, hej alle sammen. Nu vil jeg lære en video med min hund. Chilla, kom her! Men nu har vi fået lidt mere styr på hende end før. Hun spiser blade. Det gør du ikke, det. Okay, kom så. Og nu får I Chillas bagdel og Silles bagdel. Nej, Chilla. Nej, Chilla. Nu får hun skæld ud af Sille. Fordi hun ikke opfører sig ordentligt. Han har givet mig ikke. Og det Sille vil have hende til. Så nu gør man ikke. Hvad? Jeg ved det godt. Jeg gider ikke sådan noget. Du er for hård ved hende, søde Sille. Prøv at se, hvor ringe hun er. Hun kan ikke engang hoppe. Og se Chilla. Chilla. Og det er så, man slår hende ikke, men hun fik et lille dask. Ja. Og det er fordi, hun ved godt, hun ikke må være så, gøre sådan. Hun har brystvorter. Ikke? Og se. Og hun er altså kun et år gammel, skal det lige sige. Se, hvor en stor port hun har egentlig. Og hun er en Labrador, en Sankt Bernards hund. Au, Chilla. En lille lort. Okay, så. No. Sæt! Sit! Så gør man sådan her. Ikke ved hvad. Sit! Chilla! Okay, I skal få hundens opmærksomhed. Jeg har fået den. Jeg har fået hendes opmærksomhed. Chilla. Sådan. Chilla, sæt dig. Løft din sport, uden hun gør modstand, eller det kan jeg nu godt. Au, for helvede. Her til. Kan hun godt kigge på det henne? Ja, sit. Sæt dig. Sit. Pomfrit. Det er ikke, fordi du kan give mig en halv. Au! Du skal ikke bide. Kom op med på den. Ja, de er ikke ordentligt ved hende. Vi er ikke. Det skal vi nok være. Og nu, Ja. ja, det var godt. Og du har gas på tungen. Har du græs på tungen? Og det var sådan en lille Chilla-video, som ikke gik så godt. Det godt, Chilla. Jo, det gik fint. Chilla. Hun er dygtig. Ja, den hund, hun er. Chilla. Det kan godt være, hun er en anden slags hund. Bare rolig, jeg nåede ikke at få Det det. kan godt være, hun er en labrador blandt med Sankt Bernards. Ej, jeg Hun er tog stadig kun det sin med egen race, Chillas og navn. Den er rigtig snuttet. Ja, de må helst ikke sige det. Nå. Det var alt, så vi vil bare sige hej hej.